Hej alle sammen. Det er dagens ven nu. Ja, der er så mange flotte kommentarer. Og jeres venner har simpelthen, altså jer som er blevet nomineret af jeres venner, det er faktisk dem, som har valgt jer som dagens ven. Men jeg bliver nok også nødt til at vælge en, så derfor har jeg valgt en med en rigtig speciel grund. Jeg siger ikke lige navnet endnu, men fordi da hans farmor blev lam, besøgte han hende hver dag og gjorde alt for hende og købte ind og så videre. Lige indtil hun døde, var han hendes bedste ven og omvendt. De holdte sammen i tykt og tyndt. Han skal være dagens ven, da han vil gøre alt med alle kroniske sygdomme. Og dem, der har mistet troen på sig selv. Ja. Dagens ven er den, der er blevet nomineret af sin ven. Emil Kohlves. Tillykke. Og det var en helt speciel grund. Det er godt nok modigt af dig, at du egentlig... Altså, det er godt af dig, at du var sammen med din farmor, men ja, det er helt i orden. Og ja, vi ses alle sammen. Det var alt herfra lige nu. Hej.